Skoleidrætten er et enormt vigtigt område, ikke mindst efter den nye skolereform. I dag der fejrer skoleidrætten 10 års fødselsdag, og det helt exceptionelle er jo faktisk, at Helsingør Kommune har været med lige fra starten. Det betyder, at Helsingør har været et sted, hvor man har haft blik for skolesport som et rigtig godt tilbud til især de her idrætsudsikre, som ikke af sig selv drøner over i foreningerne og deltager i den frivillige foreningsidræt. Og så har man givet projektet ro til at forplante sig og forgrene sig og få skabt nogle rigtig gode broer også til det lokale foreningsliv, som gør, at det her det er virkelig bare blevet en del af tilbuddet nu på skolerne og et rigtig godt tilbud også, som kan bygge den her bro mellem skolerne og foreningen. Vi har fået en masse erfaringer omkring skolesport. Vi har haft det i alle byområder, både Hornbæk, Esbjerg, Gære, Snekkersten og Helsingør. Nogle perioder har der været 7-8 skoler med, og så andre perioder lidt færre skoler. Men vi har fået en masse erfaring på det. Og nu er det så en ny situation, fordi vi har skolereform, og vi måske skal til at lægge skolesport mere ind i SFO, at sige sådan, at det er 0. til 3. klasse, der har skolesport. Indtil nu har vi jo her på stedet de seneste år kørt 4. til 6. klasse. Men 4. til 6. klasse, det har været lidt problematisk i forhold til den nye skoledag, så derfor har vi nu valgt at sige, at det er i SFO-regi, de børn, der har brug for lidt mere bevægelse, man går til skolesport. Man kan jo sige, at skoleidrætten er et af de helt store temaer i øjeblikket, også med den nye skolereform. Hvordan var det for 10 år siden? For 10 år siden havde området jo ikke nær samme fokus. Der var det, handlede skoleidræt jo rigtig meget om det, der foregik i idrætsfaget. Og så er det noget med at tage ud til stævner og aktiviteter osv. Og så er det stille og roligt hen over de seneste 10 år med nogle af de projekter, eksempelvis som vi har lavet sammen med Legepatruljen, Danmarks Idrætsforbund, DGI. Legepatruljen, skolesport, frikvartersaktiviteter med henblik på at få gjort nogle fysisk inaktive børn aktive skolesport, for at få nogle af de her idrætsudsikre gjort idrætssikre og dermed også trygt ved at tage ud i foreningen osv. Det er alt sammen noget, som er kommet i stigende grad efterhånden, som der er kommet større fokus på sammenhængen mellem fysisk aktivitet og henholdsvis sundhed og læring og også børnenes trivsel. Man kobler skole og foreningerne sammen, og det er jo det, skolesport gør. Vi håber på, at nogle af de børn, som for eksempel via vores junioridrætsleder prøver noget street håndbold, får lyst til at gå til håndbold, eller man får lyst til at gå i en af de andre foreninger, som man bliver præsenteret for gennem skolesport. Oplever du konkret, at I simpelthen får bevæget nogle unge mennesker, som ellers ikke vil komme i kontakt med dem? Jeg er helt sikker på, at vi får nogen ved, for eksempel vi her i Snekkersten laver håndbold. Der er ikke en håndboldforening her i Snekkersten. Det vil sige, at Helsingør håndbold kan godt profitere af, at vi laver noget street håndbold og noget mini håndbold. Ved at vi får det præsenteret her i skolen, får de måske lyst til at bevæge sig den lidt længere vej ned for at spille håndbold i Helsingør håndbold. Det vil vi jo rigtig gerne have. Og som også daglig ansvarlig for idrætslinjen, som er noget mere elitekoncept, der kan man sige, at vi er jo også interesseret i, at børn i en tidlig alder vælger at gå til noget sport. Altså, så der bliver ved med at være atletikudøvere, der bliver ved med at være gode svømmere, og alle børn skal jo starte et sted. Og skolesport, det kan jo godt være nogle af de børn, der starter hos os, på sigt brænder for det og bliver rigtig dygtige, og faktisk senere også kan blive så dygtige, at de måske kan komme ind og gå i en idrætsklasse. Hvorfor er det, at skoleidrætten er så vigtig? Fordi man kan jo sige, at eleverne kan jo bare melde sig ind i en idrætsklub. Det kunne de jo godt gøre, men det gør de ikke alle sammen. Og hvorfor gør de så ikke det? Ja, det er der rigtig, rigtig mange forskellige grunde til. Men der er et sted, hvor alle børn de er, og det er hen i skolen. Så derfor er det sindssygt vigtigt, at vi får lavet nogle gode tilbud, som er inkluderende tilbud, og som gør, at det her projekt med den daglige bevægelse og de 45 minutter i skolen, at det bliver et godt og positivt projekt for børnene, som giver dem lyst til også at gå videre over i foreningen og fortsætte deres idrætsaktiviteter. Det er jo et område i rivende udvikling. Hvordan, eller hvad håber du, hvor håber du, vi er henne om 5-10 år med skoleidrætten? Jeg håber, at skoleidrætten bliver ved med at være koblet til foreningslivet. Jeg håber, at vi får et stærkere bånd og endnu større samhørighed og fællesskab omkring idræt, sådan at skole og idrætsforeninger arbejder sammen om at nå videre af den vej. Hvordan oplever du opbakningen til skoleidrætten her i Helsingør Kommune? Jeg oplever det som leder af idrætslinjen, hvor vi har jo disciplinspecifik træning i atletik, tennis, svømning, håndbold, fodbold og gymnastik. Der har jeg jo dagligt et tæt samarbejde med de foreninger, der er ind i kraft af det. Og det er jo det samarbejde, jeg udnytter for at lave skolesport også for eksempel. For vi har linket til foreningerne. Vi har nogle unge mennesker som junioridrætsledere, som kender til foreningerne og kender til baggrunden. De er jo dygtige til at give det videre.
Så kan man sige, de bringer kulturen fra idrætsforeningerne ind i det her skolesport og ind i skolerne, og vi får på den måde skabt et stærkt bånd. Og det er sådan set, jeg synes, at der kan man sige, at idrætsklasserne har været med til at forstærke det bånd. Skoleidrætten bliver vigtigere og vigtigere i fremtiden. Det er utrolig vigtigt at få aktiveret de unge, og i skoleidrætten, der rammer man alle. Så lad os håbe, at vi også om 10 år kan fejre en 20-års fødselsdag.